har vi ikke fået lov? International kørebog. Har du dit gamle? Ej, skal det ikke lige noget få? Så skal du bestille en tid i morgen. Ej, fuck, skal vi virkelig late med den her ferie? Fuck. Hej venner, velkommen til den her video. Anders har lige sagt til mig, at han har glemt at, eller vi har glemt at bestille internationalt kørekort. Så problemer. Men uanset hvad, så velkommen til den her video. Jeg skal pakke til Sri Lanka. Vi rejser på onsdag, og i dag er det mandag. Og ja, det er egentlig bare det, der skal ske. Det bliver en meget chiller og hyggelig lille video, der skal ud på kanalen, inden vi rejser. Og ja, vi skal lige have fikset de sidste små ting. Så kan vi ikke køre skulder, skat. Hvad fanden gør vi? Overservice Valby. Nå. Overservice Ynglede her. Brøndshøj, Østerbro. Anders er lige i gang med at prøve at få en tid til borgerservice, så vi kan nå at få det internationalt kørekort. Men jeg står lige her med to Lactocare Travel, som jeg lige har været nede og købe på apoteket, da jeg fik fri fra arbejde. Og det vil jeg bare lige huske at sige til jer også, at det er en kæmpe anbefaling, hvis du skulle ud at rejse. I hvert fald sådan uden for Europa, der spiser jeg altid dem her. Jeg tror, der findes to forskellige mennesker i den her verden. Dem, der kan lide dem her, og dem, der ikke kan lide dem. Og jeg bryder mig bestemt ikke om smagen. Men jeg ved, der er mange, der godt kan lide smagen, så det er lidt sjovt. Det er bare Lactocare mælkesyrebakterier, som går ind og forebygger, hvis vi skal møde nogle bakterier, som vi jo ikke er vant til. Og det kommer vi 100% til. Og jeg har en meget sart mave, så derfor er det her min go-to lifesaver. Det smager okay. Ja, det er lige Anders. Han synes, det smager okay. Jeg kan ikke fordrage smagen. Der er lidt kaos her i stuen. Jeg har lagt en masse ting frem her på spisebordet, som vi skal have pakket. Og så har jeg også været på loftet og finde en rygsæk, som ligger herovre. Så det er den, jeg kommer til at pakke i. Anders han har lige købt den sorte magen til min, bare sort. Og jeg har den grønne, og jeg ved ikke, om jeg heller vil have den sorte, for det kunne jeg godt lidt overveje. Herinde i soveværelset har jeg været i gang med at stryge, som jeg ser i nogle klip, der hænger lidt strøget tøj her. Som er strøget, og så har jeg lige strøget det sidste, som er her. Jeg har også fundet min taske frem, som er den, jeg tænker, jeg skal sådan have med til. Ja, sådan en standard taske, som jeg skal passe i, og kamera, og telefon, og nøgler, og alt sådan noget den stik. Og så har jeg også lige fundet en lille toilet taske frem, som jeg skal have pakket i. Lidt kaos over det hele, men det bliver rigtig godt i sidste ende. Her har jeg badeting og badeting, fordi jeg kan ikke få nok badedragter med. Imens Anders lige kaotisk får styr på det kørekort dernede, så vil jeg lige lave mig en kop te, og så vil jeg hoppe ind og filme alt, hvad jeg har pakket, alt, hvad jeg skal have med til jer, så I kan se det. Men først en lille kop te. Jeg skal selvfølgelig have noget dobbelt te. Så venner, jeg satte mig i seng og fundet alle mine rejseting frem, og jeg fik lige lavet mig den der kop te, jeg snakkede om. Hvis I undrer over, at mit hår er så stort og kæmpe, så er det simpelthen fordi, jeg har verdens mest fedtede hår, så jeg har så meget tør shampoo i, at det er så stort her. Grunden til, at jeg ikke har vasket det her til eftermiddag, det er fordi, jeg skal i aften til Living You Latest time, så jeg sidder også lige i nogle yogabukser, og derfor skal jeg bade i aften, så derfor gider jeg ikke og fikse det her nu. Det er bare sådan, jeg lige ser ud i dag. Men jeg har fundet min backpack frem, og som jeg lige snakkede om ind i stuen, så har jeg den grønne, Anders har den sorte. Den er fra mærket Osprey, som jeg ikke kan anbefale nok. Den er fantastisk, og har det vildeste sådan ryglænsstøtte her om bagved, som bare støtter sindssygt godt. Og jeg er virkelig, virkelig glad for, at nu har jeg kun rejst med den en gang tilbage i sidste sommer, men det er verdens største anbefalelse, og jeg glæder mig virkelig meget bare til at have den på ryggen igen, fordi den er så lækker at have på. Hvis nogen skal være interesseret, så er det den, der hedder 65 liter. Der er en masse forskellige rum og måder, man kan åbne den på, og det er bare genialt. Det er virkelig, altså, easy peasy. Det er bare sådan en taske, man er glad for at have til de næste mange, mange, mange rejser. Det er i hvert fald ikke sidste gang, Anders og jeg skal rejse, og slet ikke sådan længere rejser. Jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at starte med, hvad jeg skal have på i sådan en lufthavn, sådan en fly-outfit. Jeg føler nemlig altid, at det er det, jeg slutter med, så nu starter vi lige lidt forfra i forhold til, hvad jeg plejer. Jeg rejser i min New Balance, som jeg også havde med tilbage lige sidste år. De er ikke nye for jer, de fungerer skide godt, de er fantastiske at gå i, og jeg elsker dem. Et par ekstra sære sokker, fordi ekstra sære er de bedste. Så jeg har valgt at rejse i en t-shirt, som er den her helt sådan lidt. Den er ikke helt hvid, den er heller ikke helt sandfarvet, den er sådan lidt beige. Og jeg synes bare, den er så sød og cute og
fungerer ligesom også bare til det hele, når man er nede på rejsen. Udover min t-shirt, så har jeg valgt at flyve i en sweatshirt, som er den her grå sweatshirt fra GF Avenue, som bare fungerer super godt, også til det hele. Er virkelig rar på, hvis det skulle blive koldt om aftenen dernede også. Der er nok nogen, der vil mene, at jeg er lidt crazy, men udover min sweatshirt, så vil jeg altså have den her flis trøje på fra Planet Nusa, som jeg elsker. Man kan åbne den hele vejen ned igennem, og det fungerer bare super godt. Der er lommer i. Jeg synes, den er rar at rejse i. Jeg synes virkelig også, den er rar at have på, når vi skal ud og hike nogle morgener. Jeg synes virkelig ikke, man skal undervurdere at have en varm bluse med, når man skal ud og rejse. Fordi at hvis man har været i solen en hel dag, hvis man er lidt træt, så fryser man altså bare lidt ekstra. Og så er det bare ikke rart at være ude, hvis man fryser. Så derfor har jeg godt med tøj på. Til sådan bukser at rejse i, så har jeg bare taget et par klassiske sorte tights på fra Exercer, som bare fungerer super godt og er klassiske og kan også bruges til det hele. Så det var sådan mit flyoutfit. Nu kan vi hoppe videre til sådan sko-kategorien, tænker jeg. Og jeg er virkelig, virkelig i tvivl om, at jeg skal have de sorte klipklapper fra Havianas med, eller den her flotte sådan et sinopskugle. Jeg er virkelig, virkelig i tvivl, jeg kan ikke lige finde ud af det, så det tror jeg lige, at jeg tager sådan et hurtigt valg på et eller andet tidspunkt, og så bare putter dem ned i min kuffert, og så skynder jeg mig afsted, uden at tænke for meget over det. Jeg sidder med en kasse fra Birkenstocks, og hernede der gemmer sig et par spritnye Birkenstocks, som jeg lige har købt. Eller jeg fik dem faktisk i julegave. Det er den her suit farve fra Birkenstock, og den er til at dø over. Jeg glæder mig så meget til at gå dem til og have dem på. Så i alt kommer jeg til at have 3 par sko. Jeg kommer til at have et par sneakers med klipklapper og Birkenstocks, og det plejer også at være det, jeg har med, og det fungerer super godt. Så kan vi hoppe videre til min buksekategori, som altså ligger ned i denne her lille søde prikket pose, og hvis I ikke har fulgt med på kanalen så lang tid, så kender jeg måske ikke til det her mærke, men det er Mushi Mushi Mind, som jeg elsker. Og de har altså de her sådan nogle stofposer, man kan købe ind på deres hjemmeside, som jeg synes er geniale til at pakke i, fordi så når jeg pakker de her små poser ned i min store rygsæk, så er det hele ikke over det hele, men så kan jeg ligesom tage en pose frem, og så er det ligesom mine bukser eller sådan underdele, der er i den her. Det synes jeg er genialt. Lad os se, hvad der gemmer sig. Jeg har jo virkelig prøvet at være begrænset, men det er altså svært, synes jeg. Jeg burde jo tage noget af det her fra, fordi jeg skulle ikke have så meget. Det første, jeg finder frem, er min GF Avenue nederdel, som også bare er klassisk sort og fungerer til det hele. Den er virkelig sød, synes jeg. Og ja, sådan lidt sporty girl på en måde, og det kan jeg virkelig godt lide. Det næste, der gemmer sig her, det er et par Planet Nuse bukser, som er lange, som jeg synes er fantastiske, når vi skal være sådan lidt mere oppe nordpå, og vi skal sådan hike og så videre. Jeg synes bare, de er virkelig fede, også til sådan om aftenen, hvis man skal ud. Fordi de er ikke varme, men de er heller ikke sådan helt bare ben, og det synes jeg er ret nice. De er jo sådan det her sporty materiale. Det første på shorts, der gemmer sig her, det er altså de her hvide Zara shorts, som jeg ikke har på endnu, men de helt klassiske, sådan lidt oversize i det, har lidt længere længde sådan på benene, end jeg plejer at have med, og det kan jeg godt lide, og det glæder mig til at have på. Og ja. Så er der endnu en style for GF Avenue, som er de her sådan sorte, klassiske hørshorts. Der er heller ikke den helt store, særlige ting over dem. De fungerer også bare til det hele og er virkelig behagelige, fordi de er i det her sådan hørmateriale. En klassiker i min rejsegarderobe, eller generelt bare min sommergarderobe, det er selvfølgelig et par denim shorts, som jeg synes er et must have. Dem her vil jeg ikke kunne overleve uden. Det vil være det første item, jeg valgte, når jeg skulle ud at rejse. Det fungerer bare super godt og så dejligt og nemt. Det sidste i min buksekategori er lidt mere til den fine side, som jeg elsker at have med, sådan til hvis vi skal ud og spise en aften eller bor på et hotel, som er lidt mere sådan fancy end nogle af de andre. Så har jeg altså valgt at tage et par klassiske sådan beige hørbukser med, som jeg bare synes er super flotte. De sidder sindssygt godt. De her, de får nækket og er bare til at dø over. Det var min buksekategori, så lad os hoppe videre. Jeg finder den frem. Det er altså alt mit sådan, sportstøj, jeg har nede i den her lille pose. Og jeg har i alt sådan 2,5 sæt med. Det første sæt er denne her flotte top fra Exercer i brun. Dertil har jeg selvfølgelig de små cykeltights med til, fordi jeg synes, det bare er rart og dejligt og behageligt derpå. Og jeg elsker brun til mig selv. Jeg synes, det er en virkelig, virkelig sådan flot farve, der komplementerer. Til lidt mere farverige side, så har jeg selvfølgelig også taget det lyserøde sæt med, fordi det er et af mine yndlingsfarver fra Exercers kollektion. Jeg elsker den her farve. Jeg synes, den er så cute. Og den skal selvfølgelig også med. Og dertil har jeg også cykelshortsene med. Jeg har også min sorte tights med fra Exercer, som er de klassiske lange, som jeg rejser i, så dem har jeg også med til, hvis jeg skulle op og hike eller et eller andet den stil. Som en lille ekstra krydderi i min, hvad skal man sige, sportspose, så har jeg altså den her wrap bluse på fra Exercer. Og den er sådan i den her lidt hvide, råhvide farve, som bare er super flot og dejlig at have på ud over det hele. Hvis I nu undrer jer over, hvorfor jeg har så meget sportstøj med, jeg synes i hvert fald selv det er meget til
sådan 2,5 uger, så er det fordi, at Anders og jeg skal på surfcamp, og der skal vi dyrke yoga også, så jeg synes bare, det er virkelig rart at have sådan 2 sæt med, så hvis jeg sveder, så er det rart at kunne skifte en ud til den anden dag, så jeg ikke behøver at rende rundt i det samme. Lad os hoppe videre til den næste kategori. Nå ja, det er undertøj, så det kommer jeg ikke lige til at vise jer, men jeg har bare alverdens forskellige ting. Jeg har en stropløs, sådan nude BH med, så har jeg en hvid BH med, og lidt klassiske ting. Der er ikke rigtig noget sjovt i den her. Til gengæld i den her, der har jeg kjoler, og jeg har valgt at tage 3 kjoler med den her gang. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg havde med tilbage i sidste år, men der havde måske også noget til 3. Og jeg bruger faktisk ikke mine kjoler særlig meget, så jeg håber lidt, det kommer til at ændre sig i år. Og ellers så skal jeg bare huske at stoppe med at pakke så mange kjoler. Man lærer jo lidt hen ad vejen. Den første kjole er sådan en hverdagsklassisk kjole, som jeg har valgt at pakke med. Det er sådan en klassisk A-formet kjole i det mest behagelige stof fra H&M, som bare er rigtig dejligt herpå, hvis det er varmt, og jeg bare lige hurtigt skal i noget tøj. Til de lidt mere fine arrangementer, så har jeg altså den her kjole på, som man slet ikke kan forstå eller sådan ane, hvordan den sidder, når man bare viser den, men når den kommer fra min krop, synes jeg, den er så flot og sådan lidt udlandsk og ja, sådan rigtig sådan ferie-vibe, og jeg synes bare, den er så cute. Min absolut yndlingskjole, den er til at dø over, den fik jeg i julegave, og jeg har lyst til at tude over den. Den er så sindssygt, sindssygt flot, og jeg har haft den her på en ønskeliste i næsten 1,5 års tid, så jeg glæder mig så meget til at have den på. Jeg har ikke haft den på endnu. Den har de her sådan puff-ærmer, og så går den sådan... Ja, det er svært at vise. I skal nok få masser af videoer og billeder af den her i hvert fald. Fordi den her, tror jeg, er den, jeg sådan kommer til at leve i primært. Det var de 3 kjoler, jeg har pakket. Den allersidste sådan primære pose af de her prikket. Det er altså selvfølgelig overdele, som giver lidt sig selv, fordi nu har I set alt det andet. Det første, der er i den her pose, er altså den her lidt sådan strikket rip-top fra Naked, som er sådan det her brune farve, så sådan er virkelig, virkelig flot. Måske bliver den lidt for varm, så det er lidt spændt på at se, om jeg kommer til at fortryde at have taget den her med. Men nu bliver den pakket, og så må vi se, den fylder nærmest ingenting. En klassiker er altså den her spaghetti-top fra Zara, som de fleste nok ejer. Den fungerer super godt, især når man sveder, fordi den er sådan lidt sådan svedmateriale. Perfekt til det. Rigtig god. Jeg har næsten ikke nogen langærmede bluser ud over det, jeg rejser i selvfølgelig, men jeg har den her med, som jeg også havde med sidste år. Den er også sådan en klassisk mig-bluse, som er sådan en luftig, lidt hørskjorte bluse med søde små ærmer, og så fungerer den bare super godt ud over det meste, hvis man nu gerne vil have lidt sådan, der dækker på en. Af de lidt mere pæne toppe, der har jeg blandt andet denne her med, som er sådan egentlig en oprindelig en badedragt fra Mango, som har den her rose detalje, men jeg synes, den er så flot at have på, hvis vi skal ud og spise en aften. Udover den anden hvide pæne top, når vi skal ud og spise, har jeg altså også taget den her lille Ganni top med, som jeg også altid har med, når jeg er ude at rejse. Det er også en af mine helt klassiske. Jeg elsker den, og den er virkelig luftig og pæn og sådan rigtig sommerlig. Så har jeg en sort blonde top med fra Naked, som er så pæn sammen med de der sådan lange hørbukser, som er til lidt mere fin side. Så synes den også rigtig, rigtig god til, når man skal ud og spise, og sidder bare super godt. Til lidt mere farverig side, så er den her Planet Nusa top med, som er i den her sådan lidt grønlig gule farve, som jeg synes kunne være rigtig, rigtig flot, når jeg fik lidt farve, og ikke lige nu, for der er virkelig, virkelig bleg, men jeg tror, den kunne være pæn. Til allersidst i den her kategori, så har jeg bare en klassisk hvid top, som ikke er så hvid mere, så derfor tager jeg den med, fordi den her kommer ikke med hjem. Den kommer 100% til at få solcremesmærker og alt muligt, så derfor synes jeg ligesom bare, at den kan komme med nu, og så ja, siger vi goodbye til den. Det var altså alt det sådan tøj, jeg skal have med. Jeg ved ikke, om det er for meget, jeg ved ikke, om det er for lidt. Det er jo meget individuelt, hvad man godt kan lide. Jeg synes måske, jeg har en anelse for meget med. Det sidste, I skal se, er selvfølgelig det allervigtigste. Det er badetøj. Hernede i den her lille cute lyserøde pose, der gemmer sig alt mit sådan badetøj. Og jeg har rigtig, rigtig, rigtig meget med. Det er virkelig dumt, at jeg har så meget med. Men jeg kan ikke lade være. Jeg har en brun bikini med fra Bali, som jeg har købt på Bali for 2 år siden. Og den er virkelig cute med sådan et blomstret mønster på. Den er så sød. Så har jeg en lidt anderledes farverig bikini med den her gang, som er fra Pull & Bear. Som er den her lidt stribet lyserøde en. Den er virkelig også så cute. Den glæder mig til at på. Den er lidt mere til den sådan korte side og til hernede trusserne, så jeg tror, jeg får en rigtig god sådan tanline af dem. Så er den her bikini med fra mærket Hunza. Den har sådan det her cute sådan hjertedetalje, som jeg synes er virkelig, virkelig sødt. Og der er altså også bare
ja, trusser dertil med små hjerter i siden. Så har jeg en sort bikini med fra Planet Nusa med det her Nusa-print på med små planeter. Den her sidder virkelig, virkelig flot på kroppen. Jeg har haft den i hvid før, men den er virkelig, virkelig flot. Og til sidste bikini er der altså den her standard sorte med, som bare er helt klassisk. I år har jeg 2 bikinier med, når vi er ude at rejse, og jeg har blandt andet den her med fra CPH Kartel, som er sindssygt flot og i det bedste materiale. Jeg elsker den her, og den er virkelig god til at surfe. Udover det, så har jeg selvfølgelig også min hvide bikini med fra et balinesisk mærke, eller et mærke, der bliver solgt på Bali. I hvert fald, så kan man ikke få det herhjemme, men jeg elsker den, og den sidder bare sindssygt godt og er en klassiker, fordi den er hvid og pæn, når man lige har fået lidt farve. Jeg har den allersidste pose med, som I lige skal have lov til at se. Den første er en sommerhat, en solhat, som man kan vende 2 måder. Så den ene er blå, og den anden er prikket. Jeg synes bare, den, ja, det er jo genialt, at man har 2 i en hat. Det næste er, hvad man vil kalde en charong, som er sådan et stort, sort, lidt gennemsigtigt, sådan, ja, charong-tæppe-agtigt, som jeg så godt kan lide at vikle rundt om mig, så jeg ligesom sådan har lidt dække, hvis vi lige skal op og spise på en strandcafé eller en strandbar, lige få et eller andet, så jeg ikke sidder helt i badetøj. Det sidste er den her lidt sådan strandnederdel, som jeg også godt kan lide at have med, så man bare kan hive ud over sit badetøj, som man lige har lidt på. Så har jeg selvfølgelig pakket et par forskellige toilettasker med diverse ting, solcreme og makeup, ja, meget, meget lidt makeup, men lige til at dække lidt af mine bumser, og ja, lige til at sådan tage lidt på, hvis vi skal ud om aftenen, men ellers ikke det store, så det er primært bare sådan solcreme, fugtighedscreme, alt sådan noget til fugt, fordi det er vigtigt. Og ja, det giver mig så altså noget af mine toilettasker. Jeg har selvfølgelig også de der mælkesyrebakterier i, og jeg har også noget til, hvis vi skal få diarré. Jeg har også noget håndsprit og nogle hovedpinepiller og sådan lidt af den stil hernede. Jeg har også noget plaster med. Og ellers så gemmer der selvfølgelig bare klassisk shampoo og balsam. Og en masse, masse solcreme. Vi har både faktor 50 og 30 med og noget til ansigtet og ja, lidt af det hele. Så det var altså umiddelbart alt det, som overordnet jeg skal have med på ferie. Og så kommer der selvfølgelig lige til at være en håndbagage med en computer og min AirPod Max og sådan lidt i den stil, men ellers ikke så meget andet. Så det var altså alt for min sådan park med mig. Se hvad jeg har pakket til Sri Lanka. Vi rejser jo lige om et øjeblik, og jeg kan næsten ikke være i mig selv over det. Og hvis du har set med her til slut, så skal du bare glæde dig til en masse dejlige videoer, der kommer din vej. Og måske du har lyst til at gå ned og komme til at god ferie til Anders og jeg. Og så er der altså igen noget at sige. Tusind tak fordi du har set med. Tak for dig. Vi ses. Tonight we could do this right, we'll find the remedy, or would you stay with me now till the morning?